alle sammen, og velkommen til denne specielle videoudgave fra RNC. Vi har længe ikke hørt fra Sugar Ray, så jeg tænkte, at i dag jeg vil bringe ham ind i studiet. Så er du klar? Ja. Jeg overlader scenen til min far. Hej. Ja, men ved du hvad, jeg har savnet dig, og jeg vil gerne gå og pakke vores ting. Så er jeg på vej til Danmark. Men jeg kan ikke sige så meget, fordi jeg har ikke noget, jeg skal sige. Jeg skal tænke det. Altså det, vi skal lave i dag, er, at du skal udtale 10 svære ord fra Danmark. Jeg har en god idé, Christian. Hvis du snakker ligesom jeg snakker. Prøv at se. Hvad så? Hvad er det med jer? Oh, shut up. Altså, du skal udtale 10 svære ord, i hvert fald på dansk. Er du klar til den første? Jeg har ikke det. Er du klar til den første, for helvede? Okay. Du skal sige kæppe, kække, knæppe, næppe. Nu skal du sige det. Jeg har. Du skal se det nu. Okay, hvad skal jeg se? En gang til. Kæppe, kæppe, knækker, næppe. Are you taking a piss? Nej, det står her. Kæppe, kæppe. Nej, undskyld nu. Kæmpe, kæppe. Hold kæft, det var om her. Du skal sige kæmpe, kæppe, knækker, næppe. Kan vi tage en... Okay, kæmpe. Kæmpe. Kæppe. Kæppe. Knækker. Knækker. Næppe. Næppe. Kæmpe, kæppe. Kæmpe, knækker. Kæmpe, kæppe. Kæmpe, kæppe. Knækker, næppe. Knæppe, æppe. Kæmpe, kæmpe, knækker, næppe. Kæmpe, knækker, knæppe, eller. Yeah, we'll stick with that. Okay. Så kommer vi til nummer 9. Rød grød med fløde. Oblik, er det 10? Der er 10. Hold kæmpe, der er noget. Jeg tror, der er 5. Det er 10. Rød grød med fløde. Og lige nap. Rød grød med fløde. Sådan. Ja, kom nu. Yeah. Og skal jeg sige det? Du skal sige det. Okay. Rød grød med fløde. Ja, det var da meget flot. Så skal du sige sporvognsskridteskridtskrabberen. Måske? Sporvognsskridteskridtskrabberen. Christian, det er ikke et ord. Sporvognsskridteskridtskrabberen. Hvad er det? Sporvognsskridteskridtskrabberen. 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 Sporvogn. Sporvogn. Skinneskridt. Skinneskridt. Skrabber. Skrabber. Sporvogn, skinneskridt, skrabber. Sporvogn, skinneskrabber, skrabber. Jesus. Det er Christian. Vi kører videre til nummer 7. Vi kører videre. Rugbrød. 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 Det er bare i orden, det der. Og så kører vi videre til nummer 6. Racediskrimination. Hvordan skal jeg finde job i Danmark? Racediskrimination. Hvad? Racediskrimination. Race. Diskrimination. Racediskrimination. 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 Okay, dad. Ja, yeah, jeg er her. Og jeg hedder ikke dad, jeg hedder far. Okay, far. Hej far. Sag hej far. Hej far. Hej far. Vi skal videre til nummer 15 nu. Ja. 15 frække. 15 frække. Hold kæft, I er lang, Christian. Ja, fiske. Kan du pisse på mig, eller hvad? Nej, det gør jeg ikke. Fiskefrikadeller. Fiskefrikadeller. Fanger fladefisk. Fanger fladefisk. Fra Frederiksberg. Fra Frederiksberg. Frække. 15 frække. Fiskefrikadeller. Fiskefrikadeller. Fanger fladefisk. Fanger fladefisk. Fra Frederiksberg. Fra Frederiksberg. Okay, in one go now. 15 frække. 15 frække. Fiskefrikadeller. Fiskefrikadeller. Fanger fladfisk. Fanger fisk, hvad? Fra Frederiksberg. Fra Frederiksberg. Yay! Yeah! 4 flade flødeboller på et fladt flødebollefad. Hvornår kommer reklamer? Det kommer der ikke. Okay. 4 flade. 4 flade. Flødeboller. Flødeboller. På et fladt. På et fladt. Flødebollefad. Flødebollefad. Okay. 4 flade flødeboller. 4 flade flødeboller. På et fladt flødebollefad. Flødebollefad. Kørste, der er ingenting. En gang til, og så ikke mere. 4 flade flødeboller. 4 flade flødeboller. På et fladt flødebollefad. På et fladt flødeboller. Fad. Fad. Ja! Yeah. What the fuck is that? Det er, I don't know. Så kommer vi til nummer 3. Nummer 3. Præstens ged i grøften. Præstens ged i hvad? Han skid ikke den ged. Han skid ikke ged? Præstens ged i grøften. Præstens ged? Skid? Ged. Ski? Ged. Oh, skid. Nej, ged. Oh, ged. A goat. A goat, oh. Præstens ged i grøften. Præsten? This is effing hard, Christian. Præstens? Præsten? Ged. Ged. I grøften. I grøften. Præstens ged i grøften.
person gid i grotten. Ja. Yeah. Why should he do that? Det ved jeg ikke, hvorfor han gjorde. Hvorfor siger det sådan, man? Nummer 2. En blå klat gadeplakat. En blå kat? En æblekat? En blå klat gadeplakat. En blå... En blå klat? En blå kat? En blå klat? En blå klat? What the hell is klat? Gadeplakat. Gadeplakat. En blå klat gadeplakat. En blå klat bælplakat. Yeah, I think we'll stick with What's that. What's a klat? Det er en klat bag. Det er sådan en lille klat. Hvem er klat? Den er lige meget. Okay. Nummer 1 og den aller sidste. Okay. Skille mig dinga dinga du. Okay. Skille mig dinga dinga du. Skille mig dinga dinga du. Ja, kan I synge? Skille mig dinga dinga du. Skille mig dinga du. Skille mig dinga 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 du. Hey! Voila! You heard it? Yeah, that's it. And that was hard work. Well done, Dad! Snap, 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 snap